Så lad os sammen og velkommen tilbage til noget Farming Simulator 2017 inde på Drummer's Farm, det er det, det hedder. Jeg var lige ved at glemme det igen. Vi er i gang igen, og som I kan se, lige nu kører jeg faktisk og pløjer lidt. Jeg har allerede arbejdet en lille smut her inde i forvejen. Jeg har lige kørt en lille tur ned frem og tilbage igen. Og så har jeg, som sagt, så har jeg taget det sidste stykke derop bagved sådan. Så lige nu så mangler vi faktisk bare lige det stykke med den her og det her og få pløjet, og så er vi faktisk en kæmpe mark. Så det er i hvert fald planen lige nu. Indtil videre så er det som mainly det der kommer til at ske, udover at vi faktisk, hvad, vi skal faktisk inden vi gør noget. Lad os lige se her, hvor har vi The Beast der. Der skal vi lige sætte til at køre videre, og så er vi faktisk også hvad nu hernede på græsmarken har jeg også kørt en lille smule videre. Vi har faktisk rimelig meget vi kan gå og lave, så det er rimelig godt. Nå, lad os se, og jeg har så selvfølgelig, når jeg har kørt med den her, glemt at sætte det der worker seating filihut af. Så den har sådan set bare kørt og været en total kont. Oh my god, nå. Hov, jeg har sgu mark 33, jeg har en mark helt dernede bagved. Hvad er der på den mark? Der er... Hvad er der dernede? Der er ingenting, eller hvad? Lad os lige se her. Growth, cultivate. Vi har faktisk en mark helt nede bagved. Hvor stor er den? Ikke så stor. Ved du hvad? Vi skal have lige så meget... Åh nej. Okay, ved du hvad? Inden vi gør noget, så bliver vi nødt til at reset den her vogn. Fordi I kan allerede se, hvad der er sket. Den er gået i retard mode igen. En eller anden mærkelig grund, hvor du ved, den kan bare få lov til at være, vi kører den lige lidt væk, ellers så tror jeg, at vores mytasker får lidt problemer. Men den er så gået total handicap mode igen, og jeg forstår ikke, hvorfor den gør det, men det er utrolig irriterende. Lad os se her. Godt. Så folder jeg den. Okay, så det var bare det, der skulle til. Nå, okay. Bum. Jamen, så er det fixed. Lad os se. Then you gotta close. Bum. Ved du hvad, vi kører lige en lille smule videre her med vores dejlige Ford. Så. Og det er nogle dejlige maskiner der. Jeg ved ikke, jeg har glemt faktisk, inden jeg så den her video, læse kommentarer. Og hvis der er nogen, der gerne vil have links til det her Ford mod, så endelig lige skriv i beskrivelsen, så kan, eller i kommentarfeltet, så kan jeg godt lige smide et link til jer, der gerne vil have det. Så. Bum. Lad os se. Så mangler vi sådan set bare herover, som I kan se, jeg har taget det der stykke der. Og så lige her. Så det er sgu meget godt. Vi er godt på vej til at få ordnet det her. Lad os se. Lige her sagen der. Det kunne være dejligt med en større plov, men jeg har ikke noget maskineri, der kan trække en større. Eller jo, jeg kan købe den, der er 1 meter bredere eller sådan noget. Men jeg synes bare ikke, det er værd. Så det gider jeg ikke endnu. Så. Men jeg har også et rigeligt med udstyr, så det er ikke fordi vi sådan lige mainly mangler noget, men ja, det må vi se på. Godt. Men jeg tror, det kommer, hvor mange baner mere her? 5 eller 4 gange mere, så har vi egentlig fået taget det her stykke. Så det er meget godt. Jeg ved ikke lige helt endnu, hvad vi gør nede med, eller hvad vi gør med det her nede, det må vi lige se på. Men jeg overvejer lidt at bare pløje det hele op hernede, men det skal vi lige se på. Jeg ved det ikke helt endnu. Men jeg synes i hvert fald, det er meget fedt, hvis vi lige får lavet det her. Så. Godt. Ved du hvad, vi vender bare ploven her. Og så kører vi her igen. Godt. Hov. Pis. Lige ved at misse det. Så. Men jeg synes, det går sgu meget godt, hvis vi bare lige får pløjet det her. Så bliver det sgu meget rart. Men det irriterende er, at man ikke kan sætte worker på, når man kører ude for markerne. Men ja, så må det nok bare være. Det går nok. Og så skal vi jo også, jeg har helt glemt, at vi skulle have pløjet de her to marker sammen. Men jeg venter med at gøre det til, at majtaskeren har høstet marken. Og så gør vi det. Og så kører vi også lige over, og så tager vi lige det der stykke der. Lige så kan vi lige så godt så det hele igen på et tidspunkt. Så. Men vi skal i hvert fald snart i gang med høste, fordi vi har sgu... Vi har sgu pretty meget, der skal laves, må jeg så sige, inden på det her map. Eller vi har i hvert fald en del, der kan laves. Så det er ret fedt. Men vi skal lige have pløjet det sidste her, og det kører bare stille og roligt derudad, så det var meget lækker. Så lad os se. Bum, vender lige The Beast om her. Jeg tror lige, inden vi kører videre her, så skal vi lige ned, fordi jeg har lidt planer om, at vi lige skal ned og have høstet lidt
eller vende noget hø. Så lad os lige se, hvor har vi det beast her. Nu ser vi, har holdt den. Jeg ved hvad, vi venter lidt med dem. Vi tager sgu lige og kører lidt videre med den her, inden vi gør noget. Så den har jeg jo kørt lidt rundt med hernede. Så. Bum. Klar. Så. Perfekt. Så kører det bare. Det kører meget ud af. Så. Det er sgu meget lækkert. Det går, jeg må sige, det går faktisk utroligt godt inde på det her map. Jeg synes her på det seneste har det sgu meget bare kørt som smurt i olie herinde på farming. Der har ikke været så mange problemer af det. Så det er meget lækkert. Og i weekenden her vil der igen blive optaget multiplayer til jer, der rigtig gerne vil have noget multiplayer, eller gerne vil ind og spille, så bliver der optaget igen her i videoen. Jeg vil lægge en video ud, når der bliver optaget derinde. Så det kan jeg i hvert fald, ja, jeg skal nok sige til. Så I får for det at vide i god tid. Så mange baner var vi her. Og der er faktisk utroligt, vi har faktisk ikke så meget tilbage på den her mark. Vi får det taget nogenlunde rimelig hurtigt, så det er jo meget rart. Så. Oh, that's just nice. Men det går stille og roligt derudad med den her, men det er sgu meget lækkert alligevel, at det ikke... Det lækker sig rimelig godt, og så skal vi bare have kørt med den der... Okay, helper H. Has completed task. Så skal vi også lige, vi skal lige op og kigge til den en gang, så. Og så får vi rettet ud her, fordi min plan var lige, at vi lige skulle have se, om vi kunne få lavet det her hjørne lidt mere, mere lige, end det var før. Okay, en bane mere. Nå, lad os se. Godt, den er færdig, så kører vi lige herop en gang. Bum. Og så skal vi skal faktisk have kørt ind på den mark derovre. Kan vi komme igennem deroppe? Det vil jeg rigtig gerne vide. Fordi hvis vi kunne... Det ser ud som om... Ej, okay, der er et hegn. Nå, men ellers så skal vi ind på den mark derovre og have høstet næste gang. Så det skal vi også lige at se på. Så lad os lige få taget det her. Godt. Det er tænder jeg ikke... Jeg har jo faktisk fået... Inden vi skulle høste her, skulle jeg faktisk fået kultiveret. Men det har jeg ikke fået gjort, desværre. Det var meningen, men... Jeg fik desværre ikke gjort det, så det er lidt, det er faktisk en smule irriterende, men ja, så må det bare, shit happens, oh, pis. Men jeg venter bare på, at vi kan få noget mere gødning, eller gylde, eller et eller andet, det skal vi altså have en del af, så jeg som sagt, så overvejer jeg lidt bare at lade den stå, og så bare full time, så kan man bare få lov til at stå der og klø på. Lad os se, kan man? Nej, det kan man ikke. Så er der lige, ved du hvad? Den kan få lov til at holde her. Bum. Så lad os lige se. Hvor har vi... Den her, vi tager lige en bane mere hernede. Og så skal vi lige op og have rykket lidt rundt på det der, fordi... Det står sådan lidt... lidt havlter til bagler. Så. That's very nice. Han holder faktisk nogenlunde på det her ret. Jeg synes bare, at nogle af de her personer, når man sidder og styrer, det er bare sådan noget... Og så var fucking det så mega retarded ud. Nå. Så tænder vi lige beast der. Jeg fik selv det. Yes, jeg gjorde. Godt. Og kører vi lige herop. Og så er det. Det er ikke engang fordi, der er det vildeste lys her på. Nå. I'm talking about so much stuff. Hey. Og når jeg jo i morgen, det sagde jeg også i sidste video, men i morgen, der skal jeg op i dødstysk med helvedeslæren. Det glæder jeg mig bare, det glæder jeg mig bare ikke til. Jeg kan seriøst, jeg er så stresset efter det her, jeg skal bare sidde og repetere og kill me, please. Altså, sindssygt mand. Nå, ved du hvad, lad os lige se om vi kan få, jeg tror bare, ved du hvad, vi cruiser bare ned igennem herover. Så. Bum. Så kører vi herned, så skal vi bare lige have smidt den på. Det kunne være, at vi skulle hente... altså lige se, kan vi ikke... godt. Skal lige ned og hente vores anden traktor, så vi lige kan få tømt den en gang. Det kunne være, at man skulle pløje... De her... Jeg overvejer lidt at pløje de her... den mark sammen, og så lad den der være. Ved jeg ikke nu. Vi må lige se, hvad vi gør. Det kunne være meget nice at pløje alle de her marker sammen, men det bare... Lige nu har vi ikke...
lige den største plov, og det kommer til at tage 10.000 år, hvis vi skal gøre det, så vi må lige se, hvad vi gør. Jeg ved det ikke helt endnu. Godt. Og se, så tager vi lige den her engang. Bum, bum, bum. Og så kører vi herhen. Så. Evo's Ford, yeah. Jeg kan meget godt lide lyset. Jeg synes faktisk, detaljerne på de her traktorer er utrolig gode, må jeg så sige. Det er faktisk ret lækkert. Så. Bum. Hvor er vores dejlige... orgasme der. Der er den. Perfekt. Kører vi bare en lille smule videre her. Og det går bare så godt. Vi kører faktisk rimelig lige nu, så det er meget godt. Hvis vi bare holder den her, så kører det bare fly. Godt. Se der, det går bare smurt olie. To eller en bane mere. To eller tre baner mere, så har vi fået taget alt det her. Goddammit, jeg hader når vi misser noget. Og nej. Godt. Perfekt. Og så mangler vi så bare lige alt det der og det her op. Men det må vi se på til den tid. Det er sådan set lige nu er jeg lidt ligeglad med det. Så det var meget lækkert. Bum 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 bum. Nå. Let us see if it works, and if it works, it makes me happy. Nice, nice. Jeg synes faktisk, utroligt nok, så går det her hurtigere, end jeg havde troet. Jeg troede, det her det ville tage af helvedes, eller en del tid, lad os se det på den måde. Så ja, det var meget rart, at det ikke tager så lang tid alligevel. Så... Jeg overvejer faktisk lidt at pløje lidt af det her op, sådan, bare sådan, så vi udnytter pladsen, men jeg ved ikke lige, om vi skal gøre det, eller ej, om det bliver for meget. Det med, at jeg tænker, at vi pløjer lidt nedad her, f.eks. lige der i kanten, der, så bare lige køre ned der og herover. Men jeg ved ikke, om det er nødvendigt, det må jeg se på. Det kan jo være, at vi lige, eller ved hvad, jeg ved, skal vi gøre det, eller ej? Altså, jeg tænkte at køre lidt ned, nej, det er ligegyldigt, det går nok. Jeg skal i hvert fald bare lige have pløjet det der imellem markerne. Det synes jeg, det er rimelig vigtigt, at vi lige får gjort det. Så. Ej. Hvis vi bare havde en lille smule større plov. Se, hvis vi havde den der 4 meter plov nu, så kunne vi have kørt hele vejen ned igennem. Så det var meget lækkert. Eller er det her en 4 meter plov? Jeg kan ikke engang huske. Ej, det tror jeg faktisk ikke, det er. Crap, det er sgu ligegyldigt nu. Så. Så vender vi dig om, for du er så fræk. Bum. Se, yes, så nu passer det, nu passer det. Oh, that's just very nice. Så. Det er sgu meget lækkert, må jeg sige. Så skal vi bare have sået alt det her, så mangler det i hvert fald bare sås. Så har vi i hvert fald en del mere mark allerede, som I kan se. Så det var rigtig lækkert. Det er overvej, hvis jeg skulle køre og pløje alt det her. Det godt nok til lang tid med den her lille plov. Dum, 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 dum. Så. Og se, så skal vi bare lige have taget det her. Det er egentlig det, der mangler at blive taget nu. Det er lige det her lille mellemstykke. Så hvis vi lige vi kan tage bare lige en bane ned igennem her. Og så må vi lige se det der, fordi ellers så bruger vi sgu. Vi bruger for meget tid på at pløje, må jeg sige. Eller det ved jeg ikke. Det må I bedømme. Så tror jeg, ved du hvad, inden vi gør noget her, så tænker jeg lige, vi gør sådan der. Og så... kører vi lige en bane hen her. Jeg tror lige vi gør sådan her, tænker jeg. Det er nok meget smart, hvis vi lige kan få gjort det engang. Så. Bum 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 bum.
Jeg synes bare, så har vi lidt at vende på her, så det var meget lækkert. Så, det burde være rigeligt. That would be rigeligt. Så, bum. Lad os se, så er den tømt, så skal vi bare... Den skal egentlig ned igen, fordi vi skal have tømt den, inden vi kan køre videre. Så det er sådan, at den kan lige få lov til at holde der. Lad os lige se. Jeg synes lige, vi skal have et billede her af de to maskiner. Meget fantastisk. Så. Lad os se, så sætter vi bare, smider vi lige den her op her igen. Hvis vi kan det, uden at det hele det fucker totalt op. Perfekt. Kan vi. Nej. I'm triggered. Det er sgu lidt, det må jeg sige, det er lidt, det er træls det der. Det er rigtig træls det der. God damn it. Suck my cock in my asshole. Det er irriterende det der. Og, ja, og great. Yes, selvfølgelig skal den også være stock. Det bliver da ikke mere irriterende end det der. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få den her fjernet. Det værste er, at det tror jeg ikke, jeg kan. Okay, er I klar til det hele, det fucker op? Okay, jeg bliver fucking nødt til at reset det fucking lort! Kill me! Sorry. Undskyld for det dumme sprog. Oh my god, man. Øj, hvor er det dog irriterende. Nå, det går nok. Just need to take a chill pill. Godt, så kommer en fed tyr. Og der, hvad? Nej, great, så kommer der også en besked. Okay, nu, hvis Ulrik Egedal ser med, så kan jeg få lov til at læse min beskeden. Hvordan laver man multiplayer i et map? Det du gør, det er, at du går i multiplayer inden på farming, og så trykker du create game, og så laver du et map. Det var det, jeg forstod som spørgsmål. Jeg synes godt nok, alting driller mig lige nu. Det er ikke så godt. Se, vi har mange køer. Jeg tror, vi havde 20 køer, eller sådan noget. Det tror jeg, at vi havde. Det er rimelig meget. Det er faktisk rimelig utroligt nok. Rimelig meget. Vi har heller ikke... Det irriterer mig faktisk lidt, at vi ikke har mere... hvor har vi... Så sæk, nu vrøvler jeg lidt, det tager mig, at vi ikke har mere af fiddelihuden der. Hvor har vi sat? Nå ja, det er rigtigt, den holder op på den anden gård. Goddammit. Skulle lige tænke vores gødningsspreder der, eller hvad man kalder den. Den holder jo helt heroppe på den anden gård. Lad os lige se her. Hvorfor har... Den her, den skal vi faktisk have i brug. Den tager vi også lige ud. Jeg synes, vi kan lige så godt gøre noget af vores udstyr klar, når nu vi er i gang. Så den skal vi lige have med, den her. Så, og jeg tror vi sat, hvor sat vi den henne? Yes, den holder herover. Heroppe holder noget af vores udstyr. Godt. Nå, ved du hvad, den skal vi lige, vi skal lige have den her med herover, fordi vi skal lige have fyldt noget, noget gødning på her. Så. Nu skal vi lige have taget den med ud. Jeg synes vi har alt for meget udstyr over på de der marker derover nu, så vi skal nok have... skal nok lige have trukket noget af det herover. Hvordan er det nu, man... Oh, goddammit! Too much crap. Sådan der, perfekt. Det burde være rigeligt, der skal ikke mere i her, ellers så kommer jeg aldrig til at kunne køre med den her. Så. Godt, så er det bare herhen. Hvis vi har godt... Prøv at se, hvor meget udstyr vi har. Vi har 4 traktorer og 1 majtasker på den her mark lige nu. Vi skal altså lige have taget noget af det over på den anden mark, inden vi kører videre her. Fordi ellers er der sgu pretty much shit over alt i det her map. Så, look at that. Så er der klar til at blive her. Eller at blive fødelejse her. Det er jo sindssygt, man. De der... der er lidt væk på alligevel, må jeg sige. Nå, men ved hvad, det er egentlig også ved at være tid nu, så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med for den her episode. Og så vil jeg sige, husk at like, subscribe, pas godt på jer selv, og tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste episode, som kommer ud i morgen, tror jeg.
Ja, det var lige se på. Nå, men i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses, og hej hej.